Nu skal vi sy leggings. Gamasjer hed det for 20 år siden, men i dag der hedder det leggings. Og de bliver brugt til store og til små, babyer, piger, voksne. Sågar mandfolkene kan godt lide at have lange underbukser på. Men dem vi skal sy i dag, der har jeg klippet en størrelse 4 år. Og det har jeg gjort ud fra det her mini-kreamønster. Men de findes i utallige mønster. Onion har også en hel del række gamasjer, og hvor der er forskellige ting med i mønstrene. Leggings, gamasjer, det er jo en buks, hvor der ikke er nogen sidesøm. Så vi har et forstykke og et bagstykke. Så selve leggingsen består af to dele. Det vil derfor også være noget af det nemme at starte med at sy, hvis man som nybegynder pige på en 8-9 år skal til at i gang med at sy, så er leggings en god start. Nu prøver vi at sy dem her, og så kan I følge med, hvordan det foregår. Det vi skal starte med på de her leggings, det er simpelthen at få dem lagt op. Og i dag har jeg valgt at bruge copper stitch-maskinen, som laver to lige stikninger og en overlock på bagsiden. Det her kunne også sagtens foregå på en symaskine med en elastisk søm, og jeg laver simpelthen lige 2 cm ombuk. Og så kører vi lige sømmen henover for neden her. Og jeg fortsætter ind i det andet ben. Så bruger jeg lige min sutteklud til at køre ud i. Sådan der. Så er de lagt op her med copper stitch-maskinen. Altså vi har 2 lige stikninger, og vi har overlock-sømmen, der ligger bagpå. Så er vi klar til at sy leggingsen sammen. Så er vi klar til at sy den indre bensøm. Nu har vi lagt op, og jeg så samlet kanten for neden her. Og så lige sat nogle clips i op til skridtsømmen. Så det er den søm, vi starter med at sy. Her gør jeg det på en overlocker, men det kunne også sagtens være på en symaskine med en striksøm. Jeg starter lige med at sy ned mod kanten, fordi den her er jo afsluttet. Og så kører jeg ud, så nålene lige kommer ud over foldkanten. Sådan her. Og så vender vi stoffet, trækker en lille smule tilbage og vender rundt. Sådan her, og stoffet godt indunder igen. Hvis man har fortrukket for langt tilbage, kan man lige stramme op her i trådene på overlockeren, så vi får alle trådene strammet helt op. Og så har vi så vores inderbensøm, vi syr herop til skridtsømmen. Og klipsene er gode, både for overlockerens skyld, man overser ikke en knappenål, men de stikker heller ikke, man kommer ikke op og slås med dem på samme måde som knappenålene. Det var min indre bensøm på det første ben, så gør jeg det samme på den anden side. Så har vi syet 2 indre bensøm, og så skal vi have syet skridtsømmen. Og jeg vender lige retten ud på det ene ben her. Sådan her. Og det putter jeg så ind i det andet ben, så de ligger ret mod ret. Sådan her. Her har vi så vores skridtsøm. Og vi skal have den syet hele vejen rundt op til den øverste kant her. Sådan her. Så nu ligger sømmen på
på denne måde her, og vi skal så sy den rundtur her og hele vejen herop til. Rundt i svinget her. Hvis man bruger en symaskine, så er det vigtigt, at det er en meget elastisk søm. For netop den skridtbue her er en søm, der er meget pres på. Så trækker jeg lige benene fra hinanden, og nu er det faktisk ved at ligne. Ups. Sådan her et par bukser. Så er vi klar til at skal have elastik i. Så er vi klar til at skal sy elastik i. Og det jeg har forberedt, det er, at jeg har markeret min sidesømme. De har lige fået en pink streg her i begge sider. Og så skal vi bruge vores for- og bagsøm som pejlemærke, når vi skal sy elastikken i. Og det der er for og bag, det er, at man kan se på bagstykket går den højere op end på forstykket. Så vi skal starte herom ved bagsømmen. Og på elastikken, den har jeg lige syet sammen, her lagt den ind over hinanden, og så med en kraftig zigzag. Og den har jeg også markeret med min sidesøm midt for, og der kommer en sidesøm igen, og den her lægger jeg på min midtbag. Og så lægger jeg elastikken her ind på. Og igen, måden at gøre det her på er akkurat det samme på symaskinen som her på overlockeren. Her får vi bare glæde af, at overlockeren lige skærer kanten af. Så jeg kører ind her og lige kommer ind og får fat i elastikken. Og jeg lader lige min kniv kys op af elastikken, men man skal helst undgå at skære i elastikken. Så samler jeg mine pink punkter her, sådan her. Og så tager jeg lige fat bag ved trykfoden, så jeg ikke bare rykker elastikken ud af maskinen, men jeg har ligesom et modhold her bag ved trykfoden. Sådan her. Og så kører vi hele vejen rundt og bruger vores punkter, så vi får rynkerne fuldstændig lige fordelt. Og når vi kommer rundt, så laver jeg bare et ganske lille overlap. Sådan her. Så har vi elastikken i for oven, og viden rundt er fordelt ligeligt. Så skal vi lige tilbage til symaskinen. Og jeg vælger en, her på symaskinen vælger jeg en smal zigzag. Fordi når de her skal på, så bliver der altså strukket rigtig meget i den her elastik for at komme ud over den lille bagdel. Så for ikke at den lige ud søm vil springe, når det bliver strukket i elastikken, så vælger jeg bare lige en lille zigzag. Så det vil sige, at vi sætter lige bredden ned på omkring halvanden. Og stængelængden den ryger lige op på 2,5. Så bukker jeg elastikken ned her. Og så syr jeg min zigzag helt herude i kanten af overlocken. Så skal jeg igen strække elastikken ud, og jeg skal igen have min hånd bag ved symaskinen, eller bag ved trykfoden, for ligesom at udligne det, jeg trækker elastikken ud. Og man skal hele tiden sørge for, at tingene ligger glat lige ned, at det ikke render skæv på den måde her. Sådan her. Så er det simpelthen samme tur rundt hele vejen om elastikken her. Og nu er jeg ved at være rundt. Og igen så skal jeg så bare lige lave en lille overlap fra min start. Sådan her. Og så er elastikken syet fast på en måde, så der er ikke noget, der ligger og ruller rundt. Elastikken vil ikke ligge og drøn rundt inde i løbegangen her. Den her har vi fuldstændig styr på, og rynkerne er lige fordelt. Hov,
Er vi allerede færdige? Jamen, det er vi jo. Så er der syet leggings. Så fik vi syet super fine leggings her. Og lige det her stykke stof, vi har brugt, er faktisk en af de her sjove print, hvor her er pingvinerne på den ene side, og så er der snekrystaller på den anden side. Og i og med, at jeg valgte størrelse 4 år, den kan lige præcis blive, så der kan blive 2 par leggings på en højde. Og det er vigtigt, når I vælger stof til leggings, at det er stof, hvor der er lycra i, altså så hvor stoffet trækker sig godt tilbage, fordi de skal jo ind og sidde stramt hen over knæerne og rundt om bagdelen og den lille mave, så der skal være godt med lycra i, når I syr leggings. Så god inspiration til, hvordan du selv, hvis du er ung og nybegynder, eller hvordan din mor kan sy leggings.